Nu står jeg ude foran Alsund Gymnasiet, og det er jo sådan lidt ligesom ved at blive en vane, og det har det været siden det her coronavirus, hele den her situation startede. Jeg står sammen med rektor Jeppe Kragelund, og Jeppe, det er fordi, du har faktisk godt nyt nu. Det handler om dimission allerførst. Ja, nu lykkedes det, at vi kan holde en dimission, og vi kan ikke holde den, som vi plejer, fordi vi plejer at samle alle kommende studenter i hallen, så vi er alle 6 klasser på en gang. Men sådan set, det er jeg ligeglad med nu, fordi nu har vi nemlig fået lov at holde 6 dimissioner, det vil sige, at vi må være klassevis, og det, der gør mig rigtig glad, det er, at man også må have familie med. Så man må have de nærmeste med, og det er sådan i gennemsnit 3, og det er vi så ved at lave nogle retningslinjer til, hvad vi tænker der. Men altså, bottom line, vi må holde dimission for de unge mennesker, og de må invitere deres familie med, og det er bare super dejligt. Det er jeg simpelthen så glad for, for det er en fantastisk dag. Altså, jeg glæder mig allerede helt vildt, og det, at jeg skal holde dimissionstalen 6 gange, det kan så faktisk betyde, at jeg får den lært udenad til sidst, så det er bare en ekstra gevinst. Så jeg glæder mig rigtig meget på de unges vegne og deres familiers vegne, for det er også en dag, som betyder noget for mor og far og søskende at komme og se, at nu slutter man et kapitel i sit liv. Så det er jeg rigtig glad for. Ja, det er jo der sløjfen bindes, kan man sige, på de 3 års strabasser i gymnasiet. Ikke? Jo, præcis. Og det synes jeg faktisk, den sløjfe, den binder man sammen med sin familie. Det vil være sådan lidt tamt at stå her alene. Og nu må vi altså invitere mor og far og søskende med. Og så er der godt nok helt bestemte retningslinjer, men det tror jeg ikke engang, man vil mærke den dag. Altså, det betyder, at man skal gå ind en bestemt indgang. Man bliver så guidet hen til der, hvor man skal sidde. Vi har på forhånd målt op, at der er den rette afstand mellem stolene osv. osv. Men det har vi jo gjort på forhånd. Når man så forlader området og skal ud og fejres med lidt champagne og et stykke kransekage, så foregår det uden foran. Og imens så har vi rengøringspersonale, der spritter af, sådan så det hele det dufter af håndsprit, inden de næste de kommer ind og skal holde dimissionen, og det gør vi så 6 gange. Ja, og så har vi selvfølgelig lavet en ordning, sådan at vi ikke skåler med, altså det enkelte personalemedlem må ikke sådan skåle med alle studenterne 6 gange. Der er sådan lige erhvervsrisiko der, så vi ikke bliver alt for snaller til sidst. Jeg skulle lige sige, at det kunne blive en interessant tale til sidst, hvis du skal skåle hver gang. Lige præcis, så det er nok den eneste ændring, at jeg må lige vente med at skåle til at klasse nummer 6 har været der. Og det bliver jo den her særlige dag, som altså vi er jo vant til at se de her glade studenter i gadebilledet. De første huer er faktisk dukket op rundt omkring, og det er ligesom når bøgen springer ud, det er et forårstegn, og vi elsker det. Og jeg er vant til at sidde derhjemme og arbejde, når jeg er færdig på radioen, og så kan jeg høre de her lastbiler komme kørende på vores lille villavej og fyldt med glade studenter, og der er et leben og i hvert fald larm og glade unge mennesker. Og det ved jeg, det er der også kommet lidt om, selvom det her I jo ikke noget med at gøre som sådan. Ja, det er rigtigt. Altså studenterkørslen er egentlig et privat arrangement, selvom det er jo tæt koblet til skolen, for det handler jo om også som en del af de her traditioner, det vil sige at blive færdig som student. Men det er rigtigt, altså de unge mennesker må gerne køre hestevogn nu. De skal så være lidt mere påpasselige i form af, hvis man skal besøge en familie, hvor der er pårørende, som er i risikogruppe, så kan det godt være, at man skal hoppe den familie over. Det skal de finde ud af i klasserne. Det kan også være, at man skal have færre besøg, og man måske kan slå nogle af besøgene sammen. Hvis man nu bor i en lille lejlighed, hvor det er svært at holde afstand, jamen, så kan man jo aftale, at man mødes i en park eller et eller andet sted. Så man skal stadigvæk overholde de her overordnede retningslinjer. Men den gode nyhed er, at I kan altså få stort set den køretur, som I plejer at få. Og jeg lover jer, at vi skal nok stå ved siden af og klappe og hude og fejre jer sammen. Det synes jeg er en glædelig nyhed, fordi det er altså en livsbegivenhed at få lov at fejre den her studentertid sammen med området omkring, altså det vil sige befolkningen og alle andre. Vi vil jo gerne fejre de unge mennesker, og det synes jeg, de fortjener. Specielt i år måske. Vi plejer faktisk også at se dem nede ved springvandet på Rådhustorvet. Det er jo en begivenhed, hvor de er rigtig mange samlet. Bliver det noget, vi kommer til at se i år? Nej, det er faktisk den ændring, som er størst, fordi det kommer vi ikke til at se. Man må ikke tage ned til springvandet, for man må ikke samle så mange mennesker et sted. Så det skal I hoppe over, og det skriver vi ud nu her. Det går vi sammen, skolerne håber jeg i hvert fald, og så sender et brev. Det er egentlig heller ikke noget, vi har noget med at gøre, men jeg synes jo, vi skal tage det ansvar på os og oplyse om, hvad er reglerne. Så lige det skal I hoppe over, så I skal døbe fødderne et andet sted. Lige præcis, men ellers så bliver det studentergilde næsten, som man plejer at se det. Ja, det gør det. Altså det der med, at det skal foregå klassevis, jeg tror ikke, man vil opleve den store forskel. Vi kunne lige så godt have valgt den her model alle de andre år. Man kommer ind og bliver fejret sammen med mor og far, søskende og så videre, sammen med sine klassekammerater. Det er jo det, der betyder noget, at man får lejlighed til at opleve den her festlighed. Og jeg lover, at vi pynter godt op, og jeg tror faktisk, vi giver den ekstra skalle i år. Så vi er så tæt på normalen, som man kan komme. Bliver det her en ny normal, tror du? Ja, nu skal vi lige se, hvor træt er det. Jeg har jo personaler, der omkring mig og hører min tale. Det kan godt være, at de bliver trætte af at høre den 6 gange, så de beder om næste år, Jeppe, der skal du kun holde den 1 eller 2 gange. Men jeg tror faktisk, det her det måske kan gå hen og blive mere hyggeligt, fordi vi er tættere på hinanden, dem som jeg taler til. Jeppe Kragelund, held og lykke med dimissionen og det hele, og tak fordi vi har måttet følge jer igennem alt det her. Ja, selvfølgelig, og der har jo været rigtig, rigtig mange ændringer og nyt, så det er egentlig også rart at kunne formidle, hvad er det, der sker. Så. Men jeg håber, at vi ses igen, og så skal vi alle sammen love at give nu lige et ekstra klap til de unge mennesker, når de kommer rundt i hestevogne og lastbiler. Godt på vej med Flemming, Als Classic FM.